Hej alle sammen. Velkommen til her hos mig og min kanal på YouTube, der hedder Ro med Garn. Jeg hedder Diana, jeg bor i Vejen, og vi har i dag den 26. april, torsdag eftermiddag. Og jeg er nået til det 6. afsnit i min podcast, som handler om garn og strik og broderi. Jeg har bøvlet lidt med at finde ud af, hvordan det her setup det skal være sådan rent teknisk. Jeg optager bare på min telefon, på en iPhone. Og den er jo så smart, så man både kan optage med forsidekamera og et bagsidekamera. Men når jeg optager med forsidekameraet, så kan jeg ikke få det til at fungere sådan, så jeg kan kigge direkte ind i linsen, medmindre jeg har det i det, der hedder højformat. Og så er det, man får de her træls sorte bjælker ude i siden, og ikke et særligt bredt billede. Og så er jeg jo så privilegeret, så jeg er i en online strikkegruppe med Louise Overgaard, som er super podcaster. Hun har en rigtig fin podcast her på YouTube, der hedder Knit with Lovergaard. Så jeg havde lige fat i hende her forleden og spurgt, hvordan gør du egentlig det her, Louise? Så hun hjalp mig lidt. Og nu optager jeg så med bagsiden af kameraet. Og det har jo så den ulempe, at jeg ikke selv kan følge med i, hvad der sker. Så nu prøver jeg lige at navigere i lidt i det. Jeg har mit ur, hvor jeg kan se, om jeg sådan er fundet fuldstændig uden for skærmen. Men hvordan det lige kommer til at fungere med at vise de ting, jeg har syet og strikket tæt nok på, det skal jeg lige have fundet lidt ud af. Og ellers så sætter jeg et billede ind her ved siden af, så I kan følge med i de projekter, jeg viser frem. Jeg håber, det kommer til at fungere, ellers så må jeg jo lige have fundet på et alternativ til næste gang. Men nu ser vi, hvordan det går. Og det er jo så også ved at være en 3 uger siden, at jeg sidst har optaget et afsnit. Og det har været, som så mange andre, så bliver man jo indimellem ramt af nogle andre opgaver. For mit vedkommende, så har det været fordi, at jeg har taget en overbygning til min uddannelse som statsautoriseret revisor, så jeg har fået den kvalifikation ovenpå, at jeg nu også kan underskrive som bæredygtighedsrevisor. Og det har været et utroligt spændende forløb. Det har også været virkelig omfattende. Det er et meget stort regelsæt, som vi skulle sætte os ind i. Og det er også et helt nyt regelsæt, hvor alle standarder og så videre ikke er helt på plads endnu. Så det har været en stor mundfuld, og det har så gjort, at jeg ikke har haft så stort overskud, når jeg er kommet hjem fra de dage. Men jeg vil sige, at det er virkelig et spændende område, og et meget stort område. Og jo også, som tingene udvikler sig, så er det et virkelig vigtigt område, at vi begynder at få noget bedre rapportering omkring bæredygtighed, som jo så gerne skulle komme i kraft af de her regler. Så jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang med at arbejde med det. Og så er det jo okay, at der lige er en periode, hvor der ikke er så meget overskud. Og det er egentlig lidt skægt at se. Jeg kan godt mærke, at de dage, hvor jeg ikke rigtig har mentalt overskud, jamen, så er det faktisk mit broderi, jeg tyer til. Det er ikke så meget strik, så det afspejler sig også i de ting, jeg kommer til at vise jer her i dag. Men det der med at komme hjem og så bare kunne tage et lille broderi, hvor det ikke er, det skal helst være sådan noget lidt enkelt. Ikke for mange farver, ikke for store farveskift og for meget tællearbejde, det har virkelig fungeret godt for mig i den her periode. Og et af de broderier, jeg har haft gang i, det var det, som jeg også lige havde sat ind her i starten. En lille optagelse af, hvordan jeg fik færdiggjort det sidste broderi. Det er den her Do No Harm, som er et mønster, der er lavet af Color Me Amy Cross Stitch. Og det er syet på DMC. Nej, det er noget vrøvl. Det er syet på AIDA.
Og så er det syet med DMC, de her nye tråde, som de har lavet. De her, der hedder DMC Eco Vita, som er en økologisk plantefarvet merinould. Og den er virkelig lækker at sy med. Den giver sådan et lidt mere rustikt udtryk end de almindelige DMC amagerner, som er sådan mere glatte og fine, når de ligger. Det, der så også er lidt anderledes ved den her tråd, det er, at den er entrådet, så den er ikke, det er ikke ligesom den traditionelle amagergarn, hvor man har de 6 deltråde, som man så deler og kan sy med det antal deltråde, som nu passer til det projekt, man har gang i. Så det har været rigtig sjovt. Det var nogle tråde, jeg købte, da jeg var i Ribe. Jeg købte dem ved Tina Andersen, som har Brodøsens værksted over på Islands Brygge. Og hun har, jeg tror faktisk, hun har hele farvekortet. Og hvis I har lyst til at prøve nogle af hendes farver, eller nogle af de kits, hun har i webshoppen, så har hun faktisk fri fragt her i april måned, kunne jeg se på Instagram. Så det var da en oplagt mulighed til at få prøvet nogle af de her. Det er i hvert fald rigtig lækkert at sy med dem. Selve broderiet, det er ikke så stort, som I kan se. Det er en del af den kollektion, som Stitchers Collective har lavet her i april måned, hvor de samler ind til fordel for Læger Uden Grænser. Jeg tror, jo, jeg snakkede om det i mit sidste afsnit, så hvis I vil se mere om det, så prøv at gå derind og kigge. Der er de her 21 mønstre fra mange forskellige designer, og også mange forskellige udtryk, så der burde være noget for enhver smag. Jeg synes helt klart, det er noget, man kan kigge på, og det var... Man vælger selv lidt, hvor meget man vil betale for det. Minimumsbeløbet, det er $10. Jeg tror, hvad er det? Er det 70 kroner eller sådan noget? Det er i hvert fald meget billigt for at få 21 mønstre. Og selvfølgelig kan man så vælge at give noget mere, så man støtter Læger Uden Grænser med et større beløb. Så det har været et af de små hyggelige projekter, jeg har siddet med. Og så nævnte jeg også sidste gang, at jeg har tilmeldt mig sådan nogle stitch-alongs, som jeg er kommet i gang med. Den første, det er den designer, der hedder Fine Frog Stitching. Og hun har lavet en stitch-along, som hedder Femurs and Fungi. Så det er noget med knogler og svampe. Et lidt skæg kombination, men når man kigger på hendes design, så giver det faktisk rigtig god mening, at det var det, hun har kastet sig over. Og der har vi har fået oplaget til rammerne. Det bliver sådan en billedvæg her med nogle forskellige rammer, og hvor der jo er både små og store. Og så får vi så her hen over de næste uger, der får vi så de motiver, der skal i rammerne. Og jeg synes faktisk, det har været rigtig sjovt at sidde med. Jeg er ikke færdig endnu. Jeg tror, den eneste, jeg helt har færdig, det er den her midt i. Fordi rammerne er lavet sådan, så man syr med de her to tråde. Og det giver faktisk et rigtig fint farvespil i rammen, hvor man egentlig skifter lidt imellem, hvad for en farve, der ligger inderst og yderst. Og så er der også, måske nemmere at se på den her over, hvor der er nogle hjørner, hvor man også, når ellers jeg får den mørk, sat til også, så krydser farverne også. Så det giver sådan en rigtig sjov variation i det. Og hun er så lige i dag, da hun slået op på Instagram, at det faktisk er, vi får det første clue til at fylde i rammerne i morgen. Og det er så selvfølgelig den ramme, der ligger lige her, som jeg ikke har nået endnu. Så jeg tænker, at det bliver et weekendprojekt lige at få lavet rammen, så jeg også kan få fyldt den ud. Jeg har valgt at sy med de DMC-tråde, som hun har foreslået i mønstret. Så det er den her lækre samling af tråde, som kommer i spil hen over broderiet. Og det bliver
Jeg tror, vi får oplagene en gang i ugen fra nu af, og så frem til den 28. juni. Så det bliver så sådan lige op til sommerferien, så man jo altid lige får samlet op hen over ferien, hvis det er, at der er nogen af dem, der er glippet. Men altså, igen, det er jo ligesom, når vi deltager i alle de her knit-alongs, der er jo heldigvis ikke nogen, der står og skælder ud i den anden ende, hvis ikke man er blevet færdig. Så det har faktisk været et rigtig sjovt projekt at sidde med. Det stof, jeg syr det på, det er en hørlade. Det franske firma, der hedder Sachou, som har nogle rigtig fine farver. Det er en 12-trådet hørlade, hvor jeg syr med to deltråde i DMC over to tern i stoffet. Så det kan godt være lidt udfordrende, sådan rent størrelsesmæssigt. Så en god dagslyslampe og nogle gange også en luplampe, når det bliver for mørkt om aftenen. Og så glæder jeg mig bare til, det begynder at blive lidt bedre vejr, så jeg kan komme ud i haven og sidde med de her. Det er bare nemmere, når man kan sidde ude i dagslys og se det hele. Den farve, jeg er stoffet, som jeg syr det på, det er den, der hedder lyng. Og det er, jeg køber det her stof op ved Mette Danielsen, hende der har den webshop, der hedder Ønskefe. Og der kan man købe det både i sådan nogle afklippede stykker, og så har hun det selvfølgelig også i metermål, så man kan få det, der nu passer til ens projekt. Og så er jeg startet på en anden stitch-along også. Hende, der hedder Lola Crow Stitching. Hun har lavet et oplag til en stitch-along, der hedder Deadly Aquarium. Og jeg havde egentlig ikke tænkt, at jeg skulle være med, fordi jeg havde købt den her anden først. Men så lavede hun sådan et lille sneak peek på Instagram, hvor der bare var den sjoveste lille sådan havfigur. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Det er jo ikke en fisk, det var. Ja, jeg ved faktisk ikke, hvad det var. Sådan en eller anden lille bobbelting. Jeg sætter lige et billede ind her ved siden af, så kan I se den. Og jeg synes bare, at det oplæg, det var så sjovt. Så det var jo også nødt til at prøve kræfter med. Og det er så også, fordi den løber faktisk over en noget længere periode. Den løber helt hen til udgangen af august. Så jeg tænkte, at så kan jeg sikkert godt få det til at passe sammen og få lidt sjov indover her hen over sommerferien. Og den har jeg også, der har vi også lige fået den her ramme, som jeg er startet op på. En af de første stolper, der er ned i det her store akvarie, den der løber her. Og så er jeg så hernede i bunden af akvariet, hvor der er noget søgræs. Og det var faktisk lidt pudsigt, da jeg fik det første oplæg her. Jeg var ikke klar over, at hun sender også sådan en beskrivelse med hver gang, hvad det er for nogle fisk og planter, der kommer til at indgå her i akvariet. Hvor hun har nogle beskrivelser af nogle sådan nogle, ja, hun kalder det fun facts, sådan nogle små detaljer omkring, hvad det er. Og så fordi, at det er jo et deadly aquarium, så har hun selvfølgelig også sat en farlighedsfaktor på de her dyr og planter, der kommer i. Så det er, jeg prøver at sætte et billede ind her ved siden af. Jeg synes faktisk, det var en ret sjov gimmick, hun lige har sendt med der, som, altså, det gør jo bare, at det er lidt sjovere end bare at få et mønster stukket ud. Så det glæder jeg mig rigtig meget til at følge med i. Og jeg tror, fordi nu har vi fået den her med rammerne, som jo er et ret stort projekt. Så jeg tror, vi har 6 uger til at få syet det første klue. Og så begynder de andre så at komme også som udgangspunkt en gang i ugen. Og så er der så også lagt nogle pauser ind undervejs, hvor man lige kan nå at få samlet op, så man er med igen, hvis man gerne vil følge den tidsplan, hun har lagt. Og det syr jeg også med DMC-tråde, og også på, som I måske kan se, så er det også sådan hørlade, den samme som mit andet projekt. Det her, det er så bare den farve, der hedder lysegrøn. Og så har jeg jo så siddet og bøvlet lidt med, hvordan jeg egentlig skulle holde styr på mine tråde, fordi jeg har egentlig indtil nu, der har jeg
der har jeg brugt den her metode, hvor jeg har haft, hvor jeg har haft alle trådene vundet op på sådan nogle små vindsler her. Og jeg synes, altså jeg kan rigtig godt lide det udtryk, det er i det. Det tager selvfølgelig noget tid at sidde og vinde det op, men jeg synes bare, det er fedt at kunne se sine tråde på den her måde, og se, hvad for nogle farver passer sammen. Og jeg har så de æsker, jeg har det liggende i, den her, den er jo næsten helt sort, jeg tror, den hedder sortbrun. Det er nogle æsker, som jeg også har købt op ved Mette, ved Ønskefe. Hun har et samarbejde med det, der hedder Bruntur Papfabrik op i Viborg, som er sådan et arbejdende museum, hvor de laver alle mulige lækre papæsker og figurer, og som man så, jeg tror faktisk, man kan købe dem op i museumsbutikken også, men Mette har i hvert fald et stort udvalg, og hun får nogle specielt lavet til hendes butik også, hvor man har nogle æsker, hvor der er mulighed for at montere på et passepartout i låget, og nogle elastikmapper, og hun har også brugt det i forbindelse med hendes adventskalender nogle gange og sådan noget. Så det er virkelig nogle skønne produkter. Altså det er meget holdbart. Jeg har da haft det i nogle år efterhånden, og de holder rigtig fint. Og det her med, at det bare er lavet, så de passer præcis i målene, det er virkelig fedt. Men det, der er så lidt af udfordringen ved det her, det er jo dels, at nu skal jeg bruge så mange farver til mit Deadly Aquarium, så det kunne jeg ikke have liggende i sådan en æske her. Og så synes jeg også, at det måske bliver lidt træls, det her med, at jeg kan godt lide, når jeg starter sådan et stort projekt op, at så har jeg alle farverne, og så bliver de liggende ved det projekt, indtil jeg er færdig. Fordi hvis jeg begynder at tage nogle af farverne ud til et andet projekt, jamen så lige pludselig, så har jeg jo bare ikke styr på, om der er nok tråd til det, jeg egentlig havde bestemt det til. Men det betyder så også, at jeg har nogle af mine farver liggende på projekterne i flere måneder. Og mange af de farver, som jeg skal bruge i de her stitch-alongs, der skal jeg jo ikke bruge et helt dukke. Der står i oplæget fra designeren, der står, hvad det er for nogle farver, de foreslår. Og så står der, hvor meget man skal bruge af sådan et dukke. Og det kan være alt fra lige til 0,1 til den sorte, der tror jeg skal bruge 3 dukker. Og så er det jo lidt irriterende at have bundet sådan et helt dukke i et projekt i flere måneder, hvis jeg kun skal bruge en meget lille del af det. Og så har jeg sad og kiggede her på YouTube i weekenden for at finde ud af, om ikke der var en god måde at gøre det på. Og det er sådan lidt, kan jeg se, at enten så vinder man det op på vindsler, som det hedder på dansk. På de engelsktalende podcast, Floss Tubes, der kalder man det her bobbinate, at der hedder, at den her, det er en bobbin. Så det er den, man kan søge på i hvert fald, hvis man har lyst til at se noget mere. Men der er så det andet alternativ, som er det, der hedder et floss drop, hvor man egentlig får tråden sat på sådan en lille holder af en slags. Nu har jeg så valgt at lave nogle i pap, fordi det var lige det, jeg havde. Og man kan også, der er rigtig mange, der laver dem i plastik i alle mulige varianter, og man kan få store systemer, hvor det er, hvor alle DMC-numrene er skrevet på fra starten, og sådan nogle holder, så man bare skal putte det i en IKEA-kasse, og der er virkelig brugt mange timer på at udvikle på det her. Men man kan sige, at fordelen ved at lave det som de her floss drops, det er, dels så fylder det ikke så meget, altså jeg har bare samlet dem på sådan en ring her, og så har det så også den fordel, at den måde, man gør det på, det er, at man vender dukket op, og så klipper det til i de her afklippede stykker, eller afklippede længder. Og så er det super nemt at tage det. Jeg kan bare stikke en nål ind herop, og så tage en enkelt tråd ud. Så det er noget nemmere at bruge, end når man sidder med det vundet op på sådan en vindsel her, og skal måle tråden af, hver gang man går i gang. Og så er der jo
Som sagt, så sad jeg og lavede det i weekenden, og der var ikke nogen butikker, der havde åbent, og jeg havde ikke andet end sådan en almindelig hulmaskine. Så derfor så endte jeg med at lave to huller i de her. Men det, der jo så er smart ved det her, det er jo så, at her kan jeg nøjes med at tage det antal tråde fra, som jeg skal bruge til det projekt, som jeg er ved at pakke til. Så det tror jeg faktisk, at det bliver den kombination, jeg kommer til at bruge fremover. For jeg så en på YouTube, som også havde den her præference for at vinde det op på vinsler, men hvor hun så gør det, at hun laver de her afklippede længder fra starten, og så bare vinder dem op på vinslerne, og så kan man tage en af ad gangen, og det synes jeg faktisk var ret tiltalende. Så det tror jeg kommer til at gøre fremover, og så har jeg jo så de her pap, jeg ved ikke, hvad kalder man sådan nogle papstykker her, som jeg så bare kan have liggende i en skuff, og så med DMC-numrene på. Og når jeg så skal bruge noget til et projekt, jamen så tager jeg de antal tråde fra, som jeg skal bruge, og samler igen på sådan en splitring her. Og når jeg så er færdig med projektet, jamen så kan jeg jo så vurdere, om jeg vil lade dem sidde på, indtil jeg får det hele brugt, eller jeg vil køre dem tilbage på de vinsler, som så ligesom skal være mit stamkartotek til DMC-tråde. Jeg synes i hvert fald, det virkede rigtig fint. Så det tror jeg, det skal lige testes. Og også fordi, man kan sige, hvis man skal have det med, så er det nemmere at tage sådan nogen her med i en projektpose, end det er at tage sådan en æsk med her. Der skal man sådan lige have et eller andet på, så det ikke lige pludselig ligger ud i hele posen. Så der er virkelig mange muligheder. Jeg gik ind og søgte på YouTube på, hvad skrev jeg? Jeg tror, jeg skrev DMC Thread Storage. Og så er der bare et hav af muligheder og alle mulige forslag til hvordan man gør det. Og jeg synes også, fordi det at vinde det op på vinsler, det fungerer rigtig godt, når det er DMC, fordi de er sådan ligesom om, de er lidt nemmere at have med at gøre, men mange af de her håndfarvede tråde, der kommer de kommer egentlig også, de kommer også vundet op i dukker, ligesom de her. Men når det så bare ligger i en lang tråd, så er de jo svære at tage af. Det har I sikkert set ved andre også, men det her med, at man altid skal tage fra den brede ende hernede ved DMC-markaderne, fordi så filter den ikke sammen. Det er der en større tendens til, at den gør, hvis man tager fra den anden ende. Men det er jo nemt bare lige at trække en tråd ud her, så længe at den er relativt ny. Når den her dukke den begynder at være under halv, så falder de her markader af, og det begynder at bare blive lidt svært at styre. Og der er en del af de håndfarvede silketråde, de kommer også i de her dukker og er også enkeltrådet. Så der har jeg været ude og finde sådan en sådan paper punch, tror jeg det hedder. Sådan en, hvor man kan stanse huller ud i karton. Fordi det var jo lidt smartere lige at få et lidt større hul, så jeg kan få hele tråden samlet i det samme. Så det har jeg lige leget lidt med et sæt silketråde, som jeg har købt ved det er en svensk håndfarver, som også farver garn. Og der havde de på et tidspunkt op ved Tilles Broderi oppe ved Aalborg. De har jeg kan ikke engang huske, om det er, jeg tror det er en gang i måneden, der har de sådan et livesalg, som enten er på Instagram eller på Facebook. Og der havde de så på et tidspunkt nogle restposer med de her silketråde. Det er ikke noget, de normalt har i deres sortiment med, men der købte jeg nogle forskellige. Og dem har jeg så fået vundet op her. Og jeg synes, det fungerer fint til de her silketråde, fordi der er også andre håndfarvede, de her lidt mere specialtråde. Fordi der har jeg ikke så mange, så der kan jeg godt enten finde en løsning, hvor jeg kan finde et skab og hænge dem i, eller også så samler jeg dem i en æsk, fordi det er jo ikke godt for tråden at hænge, hvor de får for meget lys. Selvom mange af dem er farveægte, så bliver de jo støvet og kan også godt falme, hvis man har dem hængende i direkte sollys.
Så jeg synes, det her med at have alt for mange farver DMC hængende fremme, det bliver noget bøvl. Og det med at finde æsker til dem og sådan noget, der tror jeg, det fungerer bedre for mig at have dem på de der vinsler. Og så når jeg lige har fundet ud af, hvor mange jeg har af de her specielle tråde, så finder jeg noget opbevaring til dem, hvor jeg kan have det. Om ikke andet, så må de jo ind og hænge i mit klædeskab på bøjlestangen derinde. Så de i hvert fald er sikret mod lys og for meget støv. Jeg skal lige se, om jeg stadigvæk er... Om jeg stadigvæk optager. Det forsvandt nemlig fra mit ur. Det ser ud til, at det stadigvæk kører. Og lige se, om jeg kan få det klippet ud, eller så får I mine tekniske vanskeligheder med her. Sidste gang, der fortalte jeg også, at jeg har prøvet at hente den app, der hedder Knitcompanion. Jeg fandt en på YouTube, som også havde nogle gode instruktioner i, hvordan man faktisk også skulle bruge den som en broderi-app. Og det har jeg så leget lidt mere med, fordi den er, som udgangspunkt, så ligger den som en gratis app, hvor man bare kan hente mønstre ind, enten som PDF'er, eller man kan linke den direkte op til Ravelry, og så hente strikkemønstre derfra. Og det ligger alt sammen i den gratis version. Så det prøvede jeg at sidde lidt med, og det fungerede faktisk rigtig godt. Og det, der så er fordelen ved Knitcompanion, det er, at hvis man køber betalingsversionen, så får man mulighed for selv at samle mønstre, og det kan være rigtig rart med broderimønstre. Altså den, jeg har fået her fra Lola Crow Stitch, der rammerne, de ligger på 6 separate ark, og så er der jo nogle markeringer med, hvor er midten henne, og hvordan de der forskellige sider, de overlapper hinanden, så man kan godt navigere i det, men det er bare nemmere at have det i et samlet mønster. Så jeg prøvede faktisk at opgradere til betalingsversionen, og det er, jeg skal give 250 kroner om året for at have betalingsdelen oveni. Og jeg synes, i forhold til hvor mange timer jeg bruger på mit broderi, så er de penge givet godt ud. Og det var faktisk også, det var ret nemt at få samlet de her 6 sider til et stort mønster. Og en af de en af de funktioner, der kommer med i betalingsversionen, det er også, at man kan lave sådan nogle, de hedder magiske highlights, hvor man markerer det bestemte, det ene sting, man nu lige har gang i. Det er jo de mønstre, der er til korssting, der har hver farve har jo sit eget tegn, sit eget symbol på mønstret. Og der kan man så lave den her overstregningspind. Så hver mønster får sin egen farve. Og det, der er fordelen ved at gøre det på den her måde, det er, at når man markerer det i Knitcompanion, så kan den også tælle. Og det synes jeg faktisk, det har været en ret stor hjælp på det her, fordi der er nogle ret lange forløb med den samme farve, som I kan se, så altså der er de her lange lige linjer, og selvfølgelig kan man tælle det på mønstret, fordi det er mønstrene er jo de er typisk lavet sådan, så der er en tykkere streg for hver tiende tern eller for hver tiende sting, og så kan man jo så tælle den vej hen og følge med i, hvor mange sting skal man lave. Men de her, der er nogle af dem, hvor der er helt op til 70 sting i sådan en række, man skal have lavet. Så er det faktisk meget rart, at man lige kan få det markeret. Og jeg har prøvet lige at sætte et udsnit ind af den, jeg har fået lavet i Knitcompanion. Jeg kan selvfølgelig ikke vise jer det hele, fordi det er jo et betalingsmønster. Men bare lige for eksemplets skyld, så kan man se, hvordan den egentlig viser de her tal, med hvor mange sten, der så er i den sektion. Så jeg tror faktisk, at det er noget, jeg bliver rigtig glad for, og som kan hjælpe til, at det bliver lidt mere overskueligt, i stedet for at sidde med det på papir og strege over efterhånden, hvor langt man nu er nået.
Så det bliver sjovt at se, hvor meget jeg får brug for den. Men det var de ting, jeg har haft gang i siden sidst med mit broderi. Og så har jeg, som jeg nævnte, så har jeg ikke fået strikket så meget. Men jeg havde jo gang i en teststrik af det sjal, der hedder Breaking Dawn sjal, fra Anina Juti, en finsk designer. Og der har vi... hun skulle gerne have en tilbagemelding her inden 1. maj, eller til 1. maj, så hun kan få samlet op på de inputs, der nu har været til mønstret. Så det er jeg blevet færdig med. Jeg har også lige, jeg prøver lige at sætte en reel ind, som jeg havde lavet til Instagram, hvor jeg har vist lidt af, hvordan processen har været med den sidste aflukningskant. Den er aflukket med en iCord-kant, som fungerer rigtig fint. Og så har jeg lige lavet nogle optagelser af, hvordan jeg har haft det spændt ud, efter jeg har haft det, hvad hedder det? Det havde jo ikke vasket. Eller gør det? Ja, det gør det vist. Ja, ja, nok ikke helt kvik endnu. Men den sætter jeg lige ind, og så viser jeg det bagefter. Skal I lige prøve at se her, det færdige sjæl. Jeg har brugt de fire farver, som hun også havde anbefalet i mønstret. Og man kan også, der er også nogen, der har teststrikket det med at lave det bare i en enkelt farve. Og det fungerer også rigtig godt, fordi der er de her meget varierede strukturmønstre igennem sjælet. Så jeg synes faktisk, det har virkelig været sjovt at strikke det. Hvor man har siddet med de her fire forskellige sektioner. Den første sektion, som er sådan en lidt mere enkel, hvor det er glat strik, og så med nogle enkelte, sådan nogle rangmasker, der lige giver de her små brudte rækker. Og så er der så den her fine måde at få fadet over i den næste farve, hvor man har nogle retriller, og hvor man så skifter undervejs med, hvor mange man har af farve 1 og farve 2. Og så hvis du har set med før, så kan du måske huske, at jeg var ikke så stor fan af den her del, fordi det er med at strikke strik tre ret sammen. Og det er, jeg synes, det giver et super flot mønster, men det er lidt hårdt at sidde med. Så jeg var sådan lidt, da jeg sad og kiggede på mønstret, er det nu så det, jeg skal hernede på hele den lange bord til sidst? Men det er det heldigvis ikke, fandt jeg ud af, da jeg nåede ned til det. Den tredje sektion, der er, det er sådan en rib-sektion med tre ret og tre brand. Og den har også bare været, det var sådan, det fungerede faktisk rigtig godt, det her med, at man indimellem, at man har de her to sådan
læsmønstre, som, altså det er jo ikke fordi, de er jo ikke svære, men de kræver, at man tæller lidt mere. Der skal man jo holde styr på maskeantallet i forhold til at få de her huller til at ligge rigtigt i forhold til hinanden. Så var det faktisk ret fint lige at have sådan et break her, hvor det var et mere afslappende mønster. Så det har fungeret rigtig godt. Og så den sidste bord hernede, det er så også sådan et lace-mønster, men igen lidt anderledes. Og jeg synes, man har sådan nogle rigtig fine rammer, eller sådan nogle tråde, der sådan ligesom kommer til at ligge hen øverst på mønstret. Så den synes jeg har været rigtig sjov. Og så lukker man så af, eller afslutter med bare nogle retriller igen, så man har en sammenhæng til de andre her. Og så, som sagt, så lukker man af med sådan en i-kort kant. Det ved jeg faktisk ikke, om I kan se her, men jeg synes, det har været en fin afslutning på det. Og selvom at man sådan lige der, når man starter på den her i-kort, hvor man tænker, der er godt nok mange masker over i den anden ende. Men det gik jo alligevel ret hurtigt, når jeg kom i gang med det. Og jeg har vist jer garnerne tidligere, men som I kan se, så er det ikke ret meget, der er tilbage. Men det stemte fint med de mængder, der var oplyst i mønstret. Og jeg tænker, de her to små, de ryger i min strømpegarns rester. Til restestrømper, for nu er de vist ved at være så små, så det ikke rigtig kan blive til større projekter. Men de to andre her, en fra Ladybug og en fra Midnatstrik, jamen, der er jo stadigvæk mulighed for at bruge dem i et eller andet. Og så har jeg egentlig, jeg har det nogle gange sådan lidt ambivalent med det her med at teststrikke. For jeg synes, det er rigtig vigtigt, at det bliver gjort. Jeg har gjort det på nogle stykker efterhånden, mest sjaler og nogle skarf. Og selvom at designeren har gjort et rigtig stort forarbejde, så er der jo tit et eller andet, der er smuttet. Og for at vi ikke alle sammen kommer til at sidde med det, når mønstret det bliver udgivet, så synes jeg, det er rigtig god kvalitet fra designerens side, at de bruger de ressourcer og den ekstra tid på, at der er nogen, der laver et teststrik af det. Og især, altså man kan sige, sjaler, det er jo lidt nemmere at gå til, fordi der er som regel ikke flere størrelser, eller så er der, at der måske lige er to størrelser, man kan lave et stort eller et lille. Men jeg har også teststrikket en sweater, og der er jo mange størrelser. Og der oplevede jeg i hvert fald, at gradueringen den nogle gange var ikke helt gennemført. Og jeg stødte også i et problem med garnmængden, at det, der var oplyst, det var ikke nok. Så jeg måtte ud og købe et fed mere. Og det er jo fint. Altså, det er jo den risiko, man ved. Det er den chance, man tager, når man melder sig som teststrikker. Så det er jo ikke på den måde for at sidde og kritisere det design, jeg modtog, fordi det var helt tydeligt fra starten, at ja, det er et teststrik. Jeg har brug for jeres input til, hvad mangler der undervejs, og især også til at komme med nogle tilbagemeldinger på garnmængden. Og jeg synes bare, det er så vigtigt, at det bliver gjort. For jeg ville have været rigtig træt af det, hvis jeg havde købt mønstret i det færdige design. Og så, da jeg nåede ned til ribkanten, fandt ud af, at der manglede et fed. Og det var jo så også, fordi jeg havde valgt at strikke det med en håndfarvet silkmohair. Og det er jo ikke altid, at man kan gå ud og finde den samme farve igen. Så jeg synes, det er rigtig vigtigt, at det bliver gjort. Og jeg køber også primært mønstre fra designere, der gør det. Fordi at jeg så ved, at så har der i hvert fald været nogle flere øjne på. Og så er der selvfølgelig altid den her diskussion med, skal man have penge for det, og skal man have rabat på garnet, og jeg har det egentlig sådan lidt, jeg melder mig kun til at teststrikke modeller, som jeg ville have strikket alligevel.
Så nogen, der har det været et spørgsmål om, at jeg har fået mønstret og har fået adgang til det før en andre. Og så selvfølgelig har fået den ajourførte version, når alle rettelserne har været meldt ind. Og andre, der har det været, hvor det har været i samarbejde med typisk nogle håndfarver, at så har vi kunne få noget rabat på deres garn. Og det er selvfølgelig rigtig lækkert at kunne få det oveni. Og grunden til, at jeg så alligevel nogle gange bliver sådan lidt, det er det her med, at jeg godt ved, at jeg kan have det lidt svært med tidsfrister. Altså, jeg melder mig aldrig til noget, hvor det er en kort tidsfrist. Det sjæl, jeg lige er blevet færdig med her, der har vi haft 6 uger til det. Og det er jo ikke, altså det er jo ikke et stort Stephen West sjæl. Så på den måde har tidsrammen til det har været rigtig fint. Men jeg har det bare også sådan lidt, at jeg kan rigtig godt lide, at mit strik og mit broderi, det skal være for sjov. Det skal være de projekter, som jeg har lyst til. Og det skal ikke være med de her stramme tidsfrister. Jeg har et arbejde, hvor jeg har rigtig mange tidsfrister, og er nødt til at arbejde virkelig struktureret for, at jeg kan få det hele til at hænge sammen. Og så har jeg bare sådan lidt, sådan skal det ikke være, når jeg kommer hjem, og jeg sætter mig i mit strikkehjørne med mine fritidsinteresser. Så jeg gør det indimellem, hvis der er et design, som jeg synes er virkelig lækkert, og en designer, som giver en god tidsfrist, så vil jeg stadigvæk gerne fortsætte med det. Fordi det har jo også, den fordel, at jeg nogle gange bliver færdig med mine ting. Jeg er i den grad en processtrikker, og også med mit broderi. Jeg går langt mere op i processen. Jeg elsker at finde nye projekter og lege med farver og finde de stoffer, jeg skal bruge og gå og lave om på dem. Og jeg nyder det så meget. Og også den tid, jeg bruger på at sidde og strikke og sy. Og selvfølgelig vil jeg også gerne have det færdige projekt. Den færdige sweater, et billede, jeg har broderet, hvad det nu er, jeg sidder med. Men det er faktisk ikke det, der betyder mest for mig. Det er simpelthen processen. Og derfor så har jeg også frygtelig mange igangværende projekter. Og indimellem så bliver jeg sådan lidt, ej nu må jeg lige tage en oprytningsomgang. Og så er der nogle af dem, der bliver travlet op. Og nogle af dem får jeg så sat mig ned og får gjort færdig. Og jeg nyder det jo også. Altså jeg nyder virkelig at kan tage en lækker hjemmestrikket sweater på. Det er bare en stor fornøjelse. Og det er jo så det, at der kan de her teststrik, de kan nogle gange sådan lige få skubbet lidt til, at jeg får tingene lavet færdige inden for en fornuftig tidsramme. Så jeg synes, det er rigtig sjovt. Og hvis I ser nogle opslag med nogle designer, der søger teststrikker, så bare skriv til dem. Der er stor forskel på, hvordan det fungerer. Altså jeg synes faktisk, det her Breaking Dawn, som Anina har lavet, det har været rigtig sjovt, fordi hun har lavet en en chatgruppe inde på Instagram, hvor vi har kunne følge med i hinandens projekter og følge med i de farver, som de andre har valgt, og der har også været nogle ting op at vende ind imellem, og så har vi jo så meldt ind med de fejl, der nu har været i opskriften, og så er de bare blevet rettet til undervejs. Så det er en sjov proces at deltage i, og sket at få et indblik i, hvor mange timer, der faktisk ligger bag ved at lave sådan et design. Så jeg synes også, man får en lidt anden forståelse af, at mønstre, de koster noget. Og jeg vil gerne betale de ekstra penge, det koster for en designer at bruge tid på at have nogen til at teste. Det er godt givet ud, synes jeg, i forhold til, jamen jeg ved ikke, hvor mange timer bruger man ikke på at strikke en sweater. Altså, så hvis man begynder at regne ud, hvor meget det mønster, det egentlig koster sådan per time, så er det jo ingenting i forhold til at få et mønster, der er gennemarbejdet. Så det synes jeg i hvert fald, at hvis man har mulighed for det, så er det sjovt. Og jeg synes også, det er vigtigt, at vi bakker op om de designere, der prioriterer det.
Og jeg havde faktisk på et tidspunkt en snak med en. Der er jo rigtig meget omkring det her med størrelsesinklusion på beklædningsdelene. Og der kunne jeg forstå på hende, at det faktisk nogle gange kan være en udfordring for hende at finde tester i de store størrelser. Og det synes jeg er brandærgerligt, fordi jeg kan rigtig godt lide det her med, at når man laver sit eget design, og man bruger den tid på at finde sine egne farver, og der er rigtig meget personlighed i i noget hjemmestrikket. Og der synes jeg, det er fedt, hvis vi alle sammen har mulighed for at være med. At det ikke bliver altså rigtig meget færdigsyet tøj. Der er butikkerne jo sådan lidt opdelt, at så er der butikker til, jeg ved snart ikke, hvad kriteriet er, men man har de her butikker, som passer til almindelige mennesker. Jeg ved ikke, hvad det er for en definition, man kører. Og så er der så specielle butikker, når du kommer op i de lidt større størrelser. Jeg synes, det er ærgerligt. Jeg synes, det er ærgerligt, man deler mennesker op på den måde, at vi skal defineres ud fra, hvad størrelse vi har. Jeg synes, det er fedt, når designere laver en model, som er i rigtig mange størrelser. Og så er det jo så bare en skam, at de ikke kan finde tester til de store størrelser, fordi enten så lader de være med at udgive dem, fordi at de ikke vil sende en model ud, som ikke er testet. Og man kan sige, de kunne selvfølgelig sagtens selv strikke den op i den størrelse, og så finde ud af med garnforbrug, om der var nogle fejl undervejs i antal masker og sådan noget. Men de kan ikke vurdere pasformen, hvis ikke de selv er den størrelse. Så på den måde synes jeg, det er ærgerligt. Og jeg kan godt forstå, hvis de så vælger at sige, jamen jeg kan ikke stå inden for den her pasform, så derfor så udgiver jeg ikke den størrelse. Og så mindsker det jo bare muligheden for, at vi alle sammen kan være med til de modeller. Så det blev sådan lidt blandede tanker om teststrik og meget andet. Men nu vil jeg se, om det har virket med at kameraet på den her måde. Det håber jeg. Og så håber jeg, at vi ses igen. Ha' det godt så længe. Hej hej.